Refresh the rally ready, man. Smoke shots. I ain't got nada! Are you on the I ain't got nada! You don't wanna make an evil. I got a lot of food. Ah. Later, friend, later, friend, later, friend. Okay. Oh shit! Mortieren. God damn it, Mercer. God damn it. Jeg har en spawn her. Spawn? Ja, jeg nader den. Oh, jeg fik en der på vejen. Han prøver at dræbe dig, Jonas. Nice. Han bare hiker. Oh nice, du fik en der, du fik en der. Nice. Fuck, det var scary. Fuck, tank! Kommer derfra. Det er vores, det er ikke vores. Ah! Har du smokes? Har du smokes? Nej. Har du smokes? Fuck. Jo, jo, jeg har sgu da. Front, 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 rød vej nord. Åh, oh, fik ham lige hovedet om der. Der er en til venstre side. Åh, oh, jeg blev poppet. Lige frem, nordvest. Han peakede ja, en af de gadehjørner. Jeg fik ham. Nice. Til højre. Okay, vi har to mand nu. Rigtig, to hvem er mere? Det er dig? Jeg er død, ja. Okay. Yeah. Oh my god. Like, fuck. Og vent lidt, jeg lurer sgu da på den forkerte side af det her hus. Vi kan bare se dem over på den. Ja, det er der også, de får os. Og det er fuck, når man dør, man. Man skal helt tilbage. Ja, jeg spawner på hans pæn bare til kort her. Fuck den der tank der. Det er den. Fuck, den er også bare fucked up. Men er du oppe på bygningen, eller hvad sker der? Fuck. Jeg er imellem to bygninger. Jeg er virkelig fucked, hver gang jeg kigger ud på hver side. Jeg sidder imellem, som i ligesom en lille korridor-ting. Og hver gang jeg kigger ud på nogle af siderne, så er der bare folk dernede. Oh shit. Fuck. Jeg må bare... Det må være det brist. Er det dig, der har den her semi? Ja. Ja, ikke semi. Eller full, ja. Oh shit, han er lige front. Oh shit, han pikker lige front. Fuck. Jeg fik ham, man. Ja. Ja, fuck me, Marcus. Tak for du prøvede. Ej, Tyskland, de